Den 19.4.1993 fik Dr. Schwarzkopf til opgave at lede et militært eksperiment. Det blev klassificeret som überstrenggeheim. Der er stærke indikationer på, at hensigten skulle være at klone en over 10 meter lang krokodille med et überintelligent menneske, for således at fremavle den farligste dræbermaskine menneskeheden endnu har kendt til. Den 3.9.1995 får elitesoldat Jürgen Schmidt ordre fra det højeste sted. Missionen lyder på at slippe objektet løs under sikre forhold et sted nær Ziegenberg. Det reelle formål står dog uklart, men den berygtede Vladimir Maverick fra specialenheden Spetsnaz bliver indsat i området under ordre om at sprænge et mål for at lokke ham i baghold, tyder kun på én ting: at kun den stærkeste vil overleve. Kom ind, skifter. Det er Smith der, skifter. Hvad så? Er objektet klar? Det er klart, skifter. Okay, er du klar om 5 minutter til at prøve objektet? Jeg er klar, skifter. Slutter modtaget. Så er det nu, min ven. Gør alt, hvad du kan. Du får kun den her ene gang til at teste din styrke. Jeg kan ikke høre dig ordentligt. Kom nu ind. Skifter. Det er Merrick her. Skifter. Hvor tæt er du på målet? Skifter.
Jeg er cirka 5 minutter på målet. Skifter. Det er i orden. Skifter og slut.